Hvor sidder vi henne? Nu skal vi sidde helt stille, fordi jeg kan mærke broen her. Den... Ja. Vi er jo i Gure, ikke? Jo. Ja. Vi... Og vi sidder her i Gure Branddam. Ja. Ja. Som den officielt hedder. Ja, fordi man brugte den til at, at slukke ildebrand med, hvis det var... De havde... De skulle hente vand hernede, så derfor var der tinglyst, at de skulle have adgang til søen, og de skulle bruge vandet. Så er der jo kommet vandværk siden, så ja. Nu har de jo en brandhane oppe i krydset deroppe. Ja. Så, og de har også selv vand med, ikke, når de kommer. Så ja, nu har de ikke behov for at komme hernede i søen mere. Nej. Nu er det kun også vinterbade eller... Sommersvømmer, hvem der nu er der, suser frem. Der er en, der bor nede for enden. Ja, han hopper i en gang imellem og svømmer. Men, tur. Ja, du svømmer også? Ja, ja. Jamen, jeg svømmer ikke. Jeg hopper kun lige i, og så op igen. Ja, ja. Jeg ligger ikke og svømmer rundt. Nej, okay. Og så når jeg vinterbader, så er jeg kun lige i til halsen. Og så op igen. Jeg er kun i sådan 5-6 sekunder. Okay. Længere tid er jeg ikke i. Det er rigeligt for, det er sat i gang i blodcirkulationen. Blodet pisker rundt i kroppen, så vandet er kun koldt et sekund. Så, ja. Hvis det bumper lidt i kameraet, så er det fordi, at der også er en båd der, der sådan lige her ved. Ja. Ja. Den bruger du den til noget, den båd? Ja, det gør jeg, for når jeg hopper i om vinteren. Førhen, der lavede jeg et aflangt hul, ja. Så jeg kunne gå hen for enden og kravle op. Og så fandt jeg ud af, at jeg kunne lave bare et hul på en halv, tre kvart meter eller noget der. Og så den ene hånd på broen og den anden hånd på båden. Og så svinger jeg lige benene op. Så er jeg lynhurtigt op igen. Så. Bag os, eller bag dig, der ser man dit hus. Kan du fortælle lidt om det hus? Ja, det er et hus, jeg er meget glad for. Ja. Og jeg er lykkelig over at bo her. For bare i går for eksempel, der var ikke en vind, der rørte sig. I går, der var så musestille her, da jeg gik og plukkede æbler. Der var så musestille her, altså der... Der var ingen bilstøj, eller der var ikke noget overhovedet. Så der var så dejligt stille og roligt. Så det, ja. Der var også et år for nogle år siden. Og jeg var næsten helt måtteløs, en måned eller halvanden. Der var så stille her, at der var ikke nogen havemaskiner eller græsslåmaskiner. Der var ikke noget, der kørte. Jeg var helt overrasket over, at der var så stille i så lang tid. Det Ja, jeg elsker stilhed. Jeg kan ikke lide støj. Så... Det kan jeg da heller ikke. Men der er jo mange, der bor lige ud til en vej. Ja. Ja. Det er Østerbrogade et eller andet. Ja, ja det har jeg. Da jeg flyttede op til Gure her 1. april 64. Jeg ved ikke, altså 2-3 måneder før jeg skulle flytte herop. Jeg var helt euforisk. Og nu skulle jeg væk fra byen, nu skulle jeg ud på landet, ja. Til Gure. Så ja, jeg glemmer det aldrig. Så. Nå, men vi har taget noget øl med. Ja, det har vi, og vi har også trukket dem op. Ja, skål. Skål. Mm. Det er september måned, og måske snakker vi om, at det bliver en af de sidste dage, måske, at man kan sidde herude og altså i forhold til, at det bliver koldere nu, ikke? Ja, man kan sikkert godt sidde her, men så skal man nok have noget mere tøj på. Ja, så får man det jo ikke rigtig gjort, så sidder man jo ikke sådan et sted som her. Nej, det gør man ikke. Det, jeg havde sådan set en drøm engang der, hvor stolperne de står.
Og der ved jeg engang i tidernes morgen have lavet sådan, så man kunne sidde og spise udendørs hernede ved søen. Ja. Og så nyde eftermiddagssolen. Men det kan ikke lade sig gøre på grund af alle naboernes høje træer. Ja. Så det har jeg aldrig kunne lade sig gøre. Så kommer man til at sidde i skygge. Og det var ikke lige tank. Det jeg havde glædet mig mest til. Så ja. Så det er aldrig blevet til noget. Nej. Noget jeg egentlig gerne ville snakke med dig om, det var parapsykologi. Hvad er det? Ja, parapsykologi. Para, det kommer af græsk og betyder ved siden af. Ja. Ikke? Og det er det der ved siden af, det går så en normale. Og parapsykologi, ikke, det forsker man i på universiteterne i Amerika, Canada, England, Sverige, Rusland, Tyskland, Holland. Ja, jeg så kom efter dig. Og for 9, 10, 11 år siden, eller når det var, jeg læste, der var der 40 professorater i parapsykologi i England. Hvoraf de 15 af dem havde fuldtidsstillinger på universiteten. Så parapsykologi, det er det. Man forsker i, hvad der foregår mellem himmel og jord. Hvad der er uden for det normale. Ikke? Der er jo nogen, der siger, når jeg snakker parapsykologi ikke, og oplever, så siger jeg, at jeg er tosset. Ja, jeg ved godt, at jeg er tosset, men jeg er glad. Det kan de ikke tage fra mig. Parapsykologi, der er jo en åndelig verden. Men så er der folk, der siger, at jeg er overtroisk. Men der er en åndelig verden. Og jeg har også været deroppe en gang imellem, ud af kroppen oplevelser, hvor jeg har været op til konsultationer og spørge om ting og sager, og få råd og vejledning. Og hvad er en hjælp. Konsultation? Hvad er... Ja, det er snakke. Bare en snak. Bare en snak. Ja. Hvad de kan hjælpe mig med, jeg har brug for hjælp. Og jeg kan jo, den åndelige verden kan, at hvis man tror på dem, så kan man få hjælp. Jeg havde engang jeg har en haveplan, da jeg anlagde haven her. Der fik jeg lavet en haveplan af en havearkitekt. Den kunne jeg ikke finde. Og så bad jeg mine venner i den åndelige verden om hjælp til at finde denne her. Dagen efter så kom jeg ind i det værelse der ved siden af det lille toilet derude. Ind i det der thailandske museum, som jeg kalder det. Alt det her købt souvenir fra Thailand, det er jo inde i det værelse der. Og der kom jeg så ind og åbnede skabsdør. Så blæste der et stykke papir ud på gulvet. Det var ikke haveplanen, men der lå en stak papir ned i bunden af skabet. Og der lå haveplanen ned imellem. Også en anden gang, der kom jeg hjem fra en rejse. Og så havde jeg et SD-kort, som jeg havde... ikke havde brugt, som jeg havde med som reserve. Og det kunne jeg ikke finde. Så bad jeg om hjælp til at finde det her. Så kom jeg igen ind i Thai-museet der, bare i den anden side af skabet, og dykkede ned i en plastikpose. Og der lå SD-kortet nede i. Og jeg havde ikke drømt om, at den kunne ligge. Det havde intet med foto at gøre, den plastikpose. Og nu kan jeg godt lide at lave systemer. Så alt vedrørende fotografering og genopladning af batterier til kameraer, og sådan, at det ligger samlet. Og så var kan have lagt det SD-kort ned i den plastikpose, men det hjalp de mig også til. Og sådan kan man bede om hjælp, når man tror på de højere magter der. Så. Har du nogen, som du sådan taler med om det her, altså er nogen som du er fælles med omkring det her ikke sådan. Ja. Det er der ikke. De fleste siger jo, at jeg er tosset. Ja. Jamen det må de også. Jeg på sin vis forstår jeg dem jo godt, for jeg har jo læst mange bøger om parapsykologi, ikke? Om andre folks oplevelser. Så du er vel ikke den eneste, der er tosset? Nej. Nå, men det jeg siger, at jeg er tosset, det er jo. Jeg laver også lidt grin med det, ikke? Mm. For hvad er det at være tosset? Hvad er det for noget? Hvem skal afgøre, at man er tosset? Det er det. Hvem skal afgøre det? Har de forstand på det, dem, der siger, at man er tosset? Det er dem, der ikke der aner noget om parapsykologi og kalder det overtro. Ikke? Mm.
Nej. Altså, man er overtroisk, ikke? Jeg var en tur på i Cuba sidste år. Og der var en, der jeg kom til at snakke med, der interesserede sig meget for parapsykologi. Også det, så sagde jeg, jeg har en litteraturliste, altså nogle litteraturlister derhjemme om bøger, der omhandler parapsykologi. Og der sendte jeg ham en liste, da jeg kom hjem, så sendte jeg ham en liste. Den litteraturliste der, så kunne han så selv se, for mange af de der bøger der, de er jo så gamle, så det er tvivlsomt, at de findes på biblioteker. Jeg ved ikke, hvor stor chance for det er at finde dem i gamle boghandlere der, ikke, som har ja, gamle ikke, bøger. Ikke? Det er ikke bare noget, man bare kan finde. Sådan, det er ikke noget, du bare kan finde. Jeg bliver engang blevet sendt ind til København, til Fjolstræde. Der er helt bagefter gik op for mig, helt overbevist om, at det var de højere magter der, der sendte mig ind. Der var udsalg af bøger. Og der er en, der hedder Bo Jarl, hedder han. Han har skrevet bøger. Han har også skrevet psykologibøger. Og for så nok, han er uddannet psykolog. Og der var et par bøger, der var på udsalg, som han havde skrevet om reinkarnation og hvad der foregår i den åndelige verden. Og hvorfor hedder det at komme ind i syvende himmel? Hvorfor hedder det det? Jamen, når man har det godt. Jamen, hvorfor hedder det? Det er som den vi har det her. Ja. Nej, jamen, det er den syv, i den åndelige verden er der syv himler. Og den syvende himmel, det er det højeste, du kan opnå der. Og det er der, hvor alle de der, såsom Pater Pio og Jesus og alle dem, som er kommet så langt i deres ud, de havner op i den syvende himmel. Og det er det, der hedder karmaloven. Det er det at udvikle sit karma fra liv til liv. Det gør, at du i sidste ende kan havne i den syvende himmel. Ved at forbedre dit karma. Ved at... ja. Hvad skal man gøre? Sådan for opføre sig ordentligt. Opføre sig ordentligt, ja. For folk, der stjæler og slår ihjel, og de kommer til at stå regnskaber for alt. Men alt, hvad du har lavet i det her liv, det kommer du til at stå i regnskab for, når du kommer op i den åndelige verden. Så hvis... så når jeg skal have et videoredigeringsprogram, så skal jeg... Så skal jeg downloade et originalt og ikke et pirat. Altså, jeg aner ikke, hvor langt altså, de går ud i det. Det kan godt være det der, men jeg hørte engang i radioen en mand, han var blind. Han har fundet ud af, at i forrige liv, han stukket øjnene ud på en mand. Der er han ødelagt øjnene på en mand, ikke? Ja. Så straffen i det næste liv, det er, at han var blind. Født blind. Og også i radioen, en mand, han havde en vissen arm. Der er nogle mennesker, de har jo en arm, der hænger, slasker, som må hjælpes ned i lommen, fordi den er død, den er vissen. Han har fundet ud af, at han var slavehandler i forrige liv. Den han har svunget pisken med. Så er det straffen i det her liv, det er, at han havde en død arm. Jeg har en kammerat, en bor i Hillerød, en gammel kollega, og han døjer utrolig meget med sin ryg. Så bliver han opereret, så bliver han opereret igen, og så får han piller, og så får han for lidt, og så får han for meget, og så får han forkert medicin. Og han døjer jo nogle gange, må han ligge ned en hel uge på grund af smerter i ryggen. Han har fundet ud af, at han har været spansk lejesoldat i forrige liv. Den smerte, han har påført andre, den skal han selv opleve. Det beder man selv om, når man kommer i den åndelige verden, for at forbedre dit karma til næste liv. Sådan er det hele, altså, der er jo også nogen, der tror på Gud, og det må de også godt for mig, altså, der er ikke nogen Gud. Jamen, hvad er Gud? Det har jeg aldrig ens. Gud, jamen, det er jo et symbol, det er en magt, ikke? Det er for mange, der er det en magt, de bruger til at få styr på os, ikke? Altså, Jehovas vidne, for eksempel, ikke? Hvis der er nogen, der er medlem af Jehovas vidne, og børnene, de springer fra der, så må forældrene ikke have kontakt til de børn mere. De skal afbryde kontakten, ikke? Det er Jehovas vidne næste kærlighed, ikke? Ja. Men alt det der religiøse, det er magt. Magt. De
de bruger Gud som magtsymbol. Men, som jeg oplever det, ikke? Ja. Altså jeg vil ikke sige, at jeg, men der er ikke nogen Gud. Altså. Men hvad med det der med at tilgive? Altså det, nu siger du det der, at man sådan i det tidligere liv har haft, har været sådan og sådan. Modsiger det ikke lidt det med, at man skal tilgive, altid tilgive? Altså jo, er det ikke to modsigende ting? Altså hvem skal tilgive mig i den åndelige verden? Ja. For det, jeg har begået af synder, det er jo, altså, jeg kan jo ikke forklare alt, og det der med parapsykologien der, vel? Men det der med, at du kommer op og beder om at få en straf for det, du har begået, ikke? Jeg har jo også begået nogle synder i det her liv her. Skal man ikke altid tilgive sønner? Jamen, det har jeg spurgt mig selv om den åndelige verden, om der ikke er et eller andet, der som ikke rigtig passer sammen med, at de skal faktisk tilgive en, ikke? Og så sige, opfør dig ordentligt fremover, ikke? Men det her, det, altså, jeg kender ikke de regler og love, de bruger i den åndelige verden. Dem kender jeg jo ikke. Jeg kommer til at tænke på en ting, som jeg egentlig føler egentlig rigtigt, som føles rigtigt. Det er, at mennesker, ja, selvom de er onde og agerer ondt, så kan det ikke være anderledes, end de er. Jeg føler, at ting ikke er, som du selv siger, tilfældige. Sådan føler jeg. Altså, der er ikke noget der her. Hvordan kan noget være tilfældigt? Alt må have en årsag. Ja. Eller uanset hvor kompliceret den her årsag er, så må den have en årsag. Eller noget. Ja. Og så de her mennesker, som der er ikke rigtig nogen mennesker, der rigtig kan gøre for, at vi er, som vi er. Altså, vi er bare, som vi er. Uanset om vi er onde eller hvad, så skal man så ud fra den teori, kan man så sige, skal man altid tilgive alt og alle på alle tidspunkter, kan man sige. Jo, men man tilgiver også sig selv ved at tage straf i næste liv. Så tilgiver jeg, altså der... Ja, okay. Men det er bare lidt hårdt for den, som er i det næste liv, har taget en straf. Det skulle man tage og tænke lidt over, jo, altså. Og hele tiden tænke positivt og være et godt menneske. Ikke? Mm. Det er jo det, vi skal tænke på alle sammen, at det vi gør, det skal være noget, der er godt. Den er bare svær. Hvad med Anders Breivik? Han var jo... Syg i hovedet. Syg i hovedet, ja, men et eller andet sted, han følte jo, at han var den gode. Ikke? Og det gjorde Hitler vel egentlig også. Det gjorde Hitler. Rent intuitivt. Han følte, det var ham og alle andre var nogle idioter. Han var i virkeligheden den gode og forstå, eller altså, han kunne forstå og gennemskue verden og sådan noget. Ikke? Han gjorde vel, ud fra hans hoved, så gjorde han vel det rigtige et eller andet sted. Sådan er det jo svært. Ikke? Altså. Men jeg, nu ved jeg jo, jeg har jo selv fået en straf. Og det er noget, jeg har begået i det her liv. Ja, hvad har du lavet? Der har jeg bedt de højere magter om at give mig straffen i det her liv, hvor jeg har begået de synder. Det er jo det, nu har jeg jo en fortid som håndværker, ikke? Og når man vader rundt i materialer og sådan noget, så tager man det altså ikke så højtidligt, man tager jo noget med hjem, ikke? Du skal lige bruge noget derhjemme til et eller andet, ikke? Og det er jo tyveri. Det er tyveri. Ja. Og det har jeg så bedt om at få en straf, og den har jeg så fået. Ja. Og den straf, den gav de mig ved at jeg fik et par nye hofter for 3 år siden, så jeg har gået og døjet med dårlige... Jeg var ikke klar over, at det var hofterne, for jeg har aldrig haft ondt i hofterne. Så jeg har altid kun haft ondt på ydersiden af lårene, havde jeg ondt. Og der har jeg et Tesla-apparat, som kan tage sådan nogle smerter der. Og der behandlede jeg mig så en dag med det Tesla-apparat, og fik det bedre. Og dagen efter, så virker Tesla-apparatet ikke. Ah, okay. Det er dem deroppe, der sagde, hoho, du ødelægger den straf, du skal have. Så. Det er din nabo, som også har haft lyst til at sidde ved broen. Sig bro ved søen. Ja. Det er sjældent, de gør det. Meget, det er sjældent, meget sjældent. Ja. Men han har fået det samme idé som dig på samme tidspunkt. Nu har han også fået gæster, kan jeg se.
Ja, det er rigtigt. Det er måske en del af forklaringen. Ja. Og det er meget, meget. Jeg tror kun, jeg har set dem sidde nede på broen én gang i alle de år, de har boet her. Ja, det er rigtigt. Om de så har været der nogle gange, det ved jeg så ikke. Altså, det er nemlig, førhen, det er først her. Og nu fik de renoveret broen sidste år. Og det har så gjort det mere stabilt, åbenbart. Så nu står der fast et bord og nogle stole dernede. Så. Men det er i hvert fald meget idyllerisk. Ja, det kan jeg godt sige dig. Ja. Det er, altså, ja. Det er bare at stå op på balkonen og så kigge ud over her altså, hele ja. Året. Ikke? Mm. Se nu her, hvor vi kommer hen i vintermånederne. At når solen står op der ved, ja, hvad tid står den op, det er sent på morgenstunden. Og så se, når lyset det rammer det øverste af trætoppene. Det er helt fantastisk at se det lys, der rammer. Og så bevæger, som solen står op, ikke, så bevæger det sig ned af toppen af træerne der. Og det er så fantastisk flot. Det er helt ubeskriveligt. Så. Det er godt sted at være spirituel, for det kan man vel godt kalde det, altså i stort træk. Ja, det er... Ja. Hvad er egentlig ulempen ved ikke at være spirituel? Altså, det er jo rart at vide, hvordan tingene hænger sammen. Ja? Der er en forklaring på de ting, der sker. Ja. Og for nu er der for mig jo ikke noget, der hedder tilfældigheder. Ikke tilfældigheder, det er et tilfældigt ord, du har valgt til noget, du ikke kan forklare. Det er sådan en beslutning at sige, at det er tilfældigheder, ikke? Bla, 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 bla. Hvad er så ulempen ved at tro på, at noget er tilfældigt, og noget bare sådan? Der er jo en mening med det, der sker. Ja. Det der, når folk de dør, det er folk, de siger, det var et uheld, der skete der. Jamen, der står dit horoskop, hvor gammel du bliver. Du kan læse i dit horoskop, hvis du har en rigtig astrolog. Så kan du få at vide, hvor gammel du bliver. Det står i mit horoskop. Så det er en form for lettelse et eller andet for mennesker? Eller går vi at belaste os ved at være ubevidste og ikke vide, hvordan tingene hænger sammen? Eller hvad gør vi? Det hjælper jo mange mennesker. Der er folk, der har haft ud af kroppen oplevelse. Og så finder ud af, jamen Gud, altså, når vi dør og bliver begravet, så er det ikke bare nede i et sort hul, så er det slut. Det passer jo ikke. Vi dør jo ikke, som en parapsykologiforsker, der sagde. Vi dør ikke. Vi holder fyraften. Og så kommer vi igen i et andet liv. Det her, det er mit liv nummer 7, jeg er i gang med på 1023 år. Og mit første liv, det var på Borneo for 1023 år siden. Der blev jeg 2 år gammel, så døde jeg af en almindelig børnesygdom. Og så kom jeg igen kort tid efter, også på Borneo. Så blev jeg kun 7 år. Og så døde jeg så igen. Og så gik der 500 år, så blev jeg skotte. Og der var så, jeg blev lovet et langt liv, men det fik jeg ikke. Jeg blev kun 20 år. Altså, jeg blev lovet et langt liv på grund af de 2 korte liv, jeg havde. Men det var, fordi jeg kæmpede for Maria Stuart. Hende kæmpede, og da englænderne, de var jo hende og troende og slog hende ihjel, ikke? Der kæmpede jeg for hende, og der døde jeg der som soldat. Og blev kun 20 år. Og i forrige liv, der var jeg kan ikke lige huske i hovedet, hvor jeg har været de andre inkarnationer der. Men for i liv, der var jeg landmand op i Norge i 1800-tallet. Jeg var landmand op i Norge, ja. Og havde 3 døtre. Og jeg har mødt alle 3 i det her liv. Kan du gøre det tilfældigt? Nej. Får du nogle gange så drømme tilbage? Eller hvad skal man sige? Hvilken kontakt har du så til de dele af dit tidligere liv? Hvilken kontakt... Har du nogen, altså andet end, har du en føling med det, eller noget? Eller, ja, det får du nogle gange sådan noget sådan... Jamen, der sker ting og sager. Ja. Andet... Som jeg kan se, som der er en forklaring på, som jeg har en forklaring på, ikke? Hvor andre, de bare ryster på hovedet og siger, ja, det er tilfældigheder, ikke? Og bla, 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 bla. Det er sådan nemt at slynge ud, ikke? Mm. Og jeg søgte forklaringen på min ekssamlever. Der var meget telepati mellem hende og mig. Hun hævde ordene ud af munden på mig. Jeg ved ikke, hvor tit det skete, når jeg skulle sige noget, så sagde hun det, jeg skulle til at sige.
Og det der telparti der er, det skrev der. Jeg havde jo det værtshus, som jeg solgte der i 92. Der var en pigebarn derinde, der havde en papmor, der var klærvant. Hun var en meget religiøs dame. Hun havde ingen fjernsyn, og hun hørte næsten aldrig radio. Og hende skrev til, det var Karen Wiese, der boede nede i Hørsholm. Hende skrev til og spurgte, om jeg havde mødt Merete i tidligere liv, på grund af den telepati, der var mellem hende og mig. Og så samtidig med, så sendte jeg en hilsen til min mor. For jeg havde ingen kontakt til min mor de sidste 18 år, hun levede. Der havde ingen kontakt med hende. For det var ikke på grund af hende, det var på grund af den mand. Hun fik en ny mand, jo ikke? Efter min far. Og han bragte ufred i familien. Jeg kan ikke klare ufred. Så jeg holdt mig væk. Og samtidig med, så sendte jeg også en hilsen til min far. Jeg fik et svar tilbage af Merete, min ekssamlever der, at hun var en af mine tre døtre. Der var det, jeg fik at vide, at jeg havde landmand op i Norge i 1800-tallet, og havde tre døtre. Og der var, hun var en af dem, og hun var også min ven tilbage i Skotland, da jeg var skotte for 500 år siden. Der var hun min ven der. Og jeg sendte jo som sagt også en hilsen til min far, men så fik jeg at vide, at min far han var desværre ikke til stede i øjeblikket. Men han skulle nok få min hilsen, når han dukkede op igen. Og som jeg, det der at være til stede der, det oplever jeg på den måde, at jeg tror, han er i inkarnation. Han lever liv på jorden. Han døde, da jeg var 7 år. Og hvis at han skal han da være i hvert fald 8, 9, 10 år yngre end mig. Okay. For at jeg kan opleve ham. Og måske ved jeg, hvem det var. Jeg har aldrig søgt nogen om, hvem min far han var her på jorden i det her liv. Det har jeg aldrig spurgt om, men jeg har en formodning om, hvem det kan være. For en, jeg havde meget tæt forbindelse på et tidspunkt. Og min mor, som sagt, sendte jeg også en hilsen til. Jeg beklagede, at det gik, som det gjorde. At jeg ikke havde nogen. Det var ikke meningen. Så fik jeg svar tilbage fra min mor. At hun beklagede også, at det gik, som det gjorde. Det var heller ikke hendes mening, at det skulle gå sådan der. Men stod der så nederst i brevet, der svaret jeg fik. Lad der nu ikke være ufred imellem jer, når I mødes igen. Der faldt kæven ned på mig. Lad der nu ikke være ufred, når I mødes igen. Jamen, når mit liv slutter, jeg kommer op i den åndelige verden, så siger rygterne, at man kan selv bestemme, hvem der tager imod en. Og der er jeg bestemt, at min mor skal tage imod mig, for at vise, at jeg har tilgivet min mor. For min mor, det var jo tæppebanker, bøjler og livrem. Der var aldrig noget, hun havde aldrig givet kærlighed. Wow, hendes kærlighed, det var tæppebanker, bøjler og livrem, ikke? Nå, er det sådan lidt psykopatisk? Eller? Ja, jeg vil ikke kalde det psykopatisk, men hun var lidt hård. Mm. Hun havde aldrig givet kærlighed. Og jeg kan da huske en gang også, at kærlighed, som hun sad med mig over knæet. Så tager man børn over knæet, og så tampede hun mig med grydesløv. Og hun sad og tampede mig med grydesløven 2 gange, så stoppede hun. Og så tænkte jeg, 2 gange, det er jo ikke meget i dag. Så jeg drejede hovedet og kiggede op der. Så sad hun og ventede og drejede den her grydesløv, så var den flækket. Det var min mors kærlighed. Nå, det er da ked af at høre. Ja, altså jeg har ikke men af det på nogen måde. Okay. Og jeg har aldrig båret af, altså. Til min mor der, vel, altså. Ja. For at vise, at jeg har tilgivet hende der, så har jeg besluttet, at hun skal tage imod mig, når jeg går over i den åndelige verden. Ja. Ja, et eller andet sted, altså, fordi hun er jo, som hun er, på grund af et eller andet. Ja, jeg ved ikke, om det er med i hendes opdragelse, eller hvad det er. Jeg ved ikke, hvordan hendes jeg har aldrig diskuteret eller spurgt ind til det, hvordan hendes liv har været, da hun var med barn, altså, så jeg ved det ikke. Men sådan var hun altså bare. For det er en smuk og rigtig god og nyttig ting at kunne tilgive, ikke? Jo, det, altså, jeg, det er noget af det fineste ved et menneske, det er, at man kan tilgive. Ja. Det er en meget fin ting. Og noget, man altid skal stræbe efter. Det er og pisse svært er det også, ikke? Ja,
Ikke? Det er noget af det sværeste også, ikke? Altså, jo, synes ja, jeg. Det med det ene. Tilgive, ja. At forstå, og forstå, og ja, forstå andre mennesker, ikke? Altså, det ja. Er jo også en del af tilgivelsen, hvad så må sige, ikke? Ja, det kan ja, det. Det er jo nemt bare at sige, at jeg tilgiver dig, ikke? Altså, men man skal jo gerne gøre det med sjælen, ikke? Ja. Det er jo ikke bare noget, man skal slynge ud sådan, ja, jeg tilgiver dig, ikke? Altså, det er noget, man skal have sjælen med i, ikke? Altså, ja. Der er en sætning, som jeg ved ikke, hvor der kommer fra, men jeg som rent intuitivt synes, at virkelig passer, altså, at mennesker er længere fra hinanden, end vi overhovedet går rundt og forestiller os. Altså, vi er længere fra hinanden, end vi er, vil være, end vi tør tro på, eller tør tænke på. Uh-huh. Er det noget, hvad, er det helt fjernt for dig, eller er det nej, sort, eller altså, er det rigtigt, eller hvad? eller hvad? Det kan også være svært at tilgive, ikke? Altså, hvis der er en, der har slået ens mand, eller kone, eller barn, eller slået sådan et ihjel, ikke? Og så skulle bare gå hen og sige, at jeg tilgiver dig, ikke? Ja. Men lærer, ham der gjorde det, lærer, han af, han bliver tilgivet. Ham som lærer? For ham som har begået den her synd, som har gjort det her, man tilgiver, lærer han af, at man bare går hen og siger, at jeg tilgiver dig. Hvis han kommer og siger, ved du hvad, jeg beklager, at jeg har gjort det her, det må du altså, altså har måske ikke nogen forklaring på, hvorfor han har gjort det, han har gjort. Og hvis man så siger til ham, ved du hvad, jeg tilgiver dig det, du har gjort her. Og men hvordan opfatter han det, ikke? Ja. Altså, forstår han det sådan, så kan jeg godt slå ihjel igen, så ikke? Kan altså. Ja. Så kan jeg godt slå den anden ihjel igen, hvis det bare nu er jeg fået tilgivelse, ikke? Så. Ja, den er lidt svær. Altså, ja, det, synes, nogle gange så er det det ene, og nogle gange så er det det andet, fordi jeg tænker jo, at hvis det for eksempel er ja, den er lidt svær, hvornår man skal det ene, og hvornår man skal det andet, ikke? Jeg synes tit og ofte, så kan man... nu prøver jeg sådan at give et eksempel på, hvornår man skal tilgive, og hvornår man ikke skal. Det er lidt svært for mig lige nu her. Ja, altså, hvis personen er parat til at forstå det, så skal man ikke... Så skal man tilgive, ikke? Ja, jamen, det er også det, jeg mener. For hvis modparten ikke forstår, han siger... Altså, ja. Så kan jeg godt slå ihjel igen, ikke? Altså, hvis han har slået en ihjel, ikke? Så er det jo, ja. Men måske giver det også dig en god samvittighed, at du tilgiver en. Det kan måske, at det giver dig en god samvittighed, og du har det godt ved at tilgive, ikke? Det er jo sådan set essensen i det også, ikke? Altså, at man får det godt med det, ikke? Jo. Det er... Noget, jeg... spekulerer noget over i øjeblikket, det er, at ja, det er ved at gå op for mig, at det, der skete den 11. september i New York, hvor de to tvillingtårne, de faldt sammen. Sådan, at det ved for alvor ved at gå op for mig, det var et såkaldt inside job. Ja, der var en af beviserne for det var, at der var et ekstra tårn, som også faldt ned, som var der ikke var nogen flyvemaskine, der fløj ind i overhovedet. Den faldt sammen på samme tidspunkt. Nå, hvorhenne? Ved siden af de to tvillingtårne. Nå, okay. Det har jeg aldrig hørt. Ja, okay. Ej, men der er så mange, utrolig mange indicier på, der peger i den retning. Ja, men altså... Hvad tror du? Vil det komme som en overraskelse for dig nu? Nu er du ligesom... Jeg ved ikke, jeg føler ligesom, at du vil være den, der har forstand på det. Jamen, første verdenskrig, anden verdenskrig, flyvemaskinen og 11. september, det er jo forudsagt. Det forudsagde Nostradamus jo for 500 år siden, eller hvor meget det er, 450 år siden. Der forudsagde han jo det her. Han har forudsagt mange ting, der er sket. Hvordan kan man forudsige det 500 år i forvejen, at der vil ske det og det? Krig og flyvemaskiner og tårne, der styrter sammen. Og så er der jo ikke noget, der hedder tilfældighed. Og så er det jo ikke tilfældigt,
af det her, at der er nogen, der... Så skal der være nogen til at udføre de her forudsagte job, eller opgaver, kan det job, det. Men opgaver, det skal der jo være nogen til at udføre, ikke? Hitler, som jeg engang sagde, når jeg har været i forsamling med parapsykologiske forsamlinger, at Hitler, han måske få nogle forfærdelige straf. Jamen, hvis han nu bare har været en, der har udført det opgave, der er forudsagt, så er det jo en opgave, han havde med sig. Det skulle han jo så starte den her 2. verdenskrig. Ikke? Ja. Han er vel også en del af en sammenhæng på en eller anden måde. Hitler var en del af en sammenhæng, tænkte jeg. Ja, at man kan ikke bare klandre en person for hele en hel krig på den måde. Han var vel egentlig bare den, der trykkede på en aftrækker, som nogen havde trukket op. Så er det ham, der trykker på knappen til sidst. Ja, ja. Så et eller andet sted, så hvorfor straffe ham i helvedesilden til evig tid? Altså, for noget, som egentlig er for en ondskab, som i princippet ligger i menneskeheden generelt. Ja, ja. Nu siger du helvedesilden. Det var bare sådan for ligesom at forklare for noget. Ikke? Jo. Men eksisterer helvede? Ja, det er, er det ikke også bare noget, som vi har opfundet? Det er noget, kirken har opfundet for at straffe folk. Som hvis de ikke indordner sig under kirken, ikke? Og siger, så rådner det op i helvede, ikke? Jo. Altså, Men du tror jo alligevel på straf, trods alt. Nå ja. Jamen det er jo en straf, du selv beder om. Du beder selv om denne her, ikke? Det er ikke en, du bliver pålagt. Nej, okay. Det er en, du selv beder om for at forbedre dit karma. For at komme før ind i den 7. himmel. Så altså, der er jo mange ting, man kan vende og dreje og sådan, altså, have forklaringer på, ikke? Altså, der er en forklaring på tingene, ikke? Det er for ham, Nostradamus, han har jo også, der er en bog, der hedder Nostradamus 1999. Den skal du tage og læse. Den har jo forudsagt 3. verdenskrig, ikke? Altså, paven, han var jo på Cuba her sidste år. I efteråret, der var han jo på Cuba. Og der sagde han, at den 3. verdenskrig er godt i gang, sagde paven. Det der foregår nede i Syrien. Det var paven, der slyngede den ud. Den 3. verdenskrig er godt i gang. Det er i hvert fald mange millioner, der er drevet på flugt. Og... Jamen, rygterne siger jo, at over de næste 20, 30, 40, 50 år, der skal der dø 4-5 milliarder mennesker på kloden. Fordi vi er for mange. Og så siger de også, at når den 3. verdenskrig den er overstået, så bliver der ikke krig på kloden de næste 1000 år. Så er der heller ikke så mange mennesker at skændes med og slås med. Så tror jeg lige at stoppe.